Det, der er opgaven i dag, det er at få renset penslerne, efter vi har brugt dem. Der har vi den her fine pensel, og undtagelsesvis renser vi altså også malerullen her. Hvis det er noget, der er olieholdigt, så skal man jo bruge penselrens, og det kan vi lige tage måske til sidst, men som udgangspunkt, så er det her noget, der kan renses med vand. Til det er det jo praktisk at have nogle handsker, så man ikke bliver fuldstændig fedtet ind i det. Det er nok også smart at sørge for, at området lige her, hvor man skal arbejde, at det er sådan lidt dækket af, så man ikke får svinet sit bryggers eller køkken ind i grå maling, som det er i det her tilfælde. Og i det her tilfælde har vi altså så sådan en her til rullen, og det kan da godt være, at vi skal bruge den til både rullen og penslen, når den alligevel skal grises til. Vi har så sådan en malerulle, der har været brugt til at male, i det her tilfælde gulv, og den har været lukket pænt inde, så man kan mærke, at den er blød og fin, så den har ikke taget nogen skade, den er ikke blevet stiv eller noget. Sådan. Og så har vi her malerullen, og den er da godt nok fedtet godt ind. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg i virkeligheden tager og lige trækker det værste maling af. Så tager vi lige en avis her. Og ser, om vi ikke lige kan få... Og der kan se, der er rigtig meget maling i stadigvæk. Og det er jo praktisk at tage så meget af som muligt her, inden vi begynder at bruge vand. Det kan vi så passende gøre nu. Og så vil jeg sige, at det er altid en god idé at bruge en lille smule opvaskemiddel ned i det her. I den her væske, fordi det er med til at få det skyllet ud hurtigere. Nu er det her jo meget frisk, den her maling, men hvis det er sådan lidt tykkere og lidt ældre maling, så kan det faktisk også på pladsmaling betale sig at bruge penselrens. Jeg tror ikke, man skal forvente, det bliver meget bedre for en sikkerheds skyld. Altså man skal nok lige lade det tørre lidt, men ellers så kunne man jo godt opbevare det i en plastikpose igen. Men det skal altså være lidt mere tørt end det her, for jeg skal give dem bare den rådner. Nu ved jeg ikke, om det her nødvendigvis er nogen fantastisk god pensel, men penslen her vil jeg sige, at vil jeg være ked af sådan generelt at smide ud. De kan godt genbruges. Her tager jeg igen noget af en overskydende maling af. Det kan man så meget passende gøre nede i den plastikpose, den har været i forvejen. Så man ikke bliver helt så griset. Sådan. Der er ikke så meget til overs her, så den er relativt tør. Så har jeg skyllet den her med noget opvaskemiddel. Altså allerede nu kan man jo se, at den ligner næsten sig selv, den her pensel, der man købte den, bortset fra den her rusten der. Man så alligevel lige gør det et par gange til for en sikkerheds skyld, fordi der sidder stadigvæk noget maling inde i, som man ikke lige lægger mærke til. Nu er det her en kunsthårspensel, noget nylon af en art, og der er der ingen mening i at sætte den i olie eller noget andet, som nogen foretræder linolie. Der er nogen, der mener, at det er en god idé at sætte det i linolie, og det kan også være udmærket, hvis det er hestehårspensler, eller svinebørster, eller hvad det nu er, men sådan noget kunst, noget her, der er der ikke, der giver det slet ikke mening. Så der vil jeg sige, der skal man bare lade den tørre. Og husk, at den skal ikke tørre sådan her, men den skal tørre opad.